garanteret. Der må jo finde sådan en eller anden, der kan oprette foreninger, der kan give godkendelse, som er pyroman. Bare ham, vi skal spørge. Ja, det kan godt. Ja, de synes det allerede. Ja. Du smugkigger lidt, Jan. Ja, jeg bruger kameraet. Kigger I ikke? Jo. Okay. Jeg så optager, men Er det rigtigt? der sker ikke så meget. Optager og sender vi det på YouTube? Ja, vi har allerede et par stykker på YouTube med videoer. Har vi det? Ja, har I ikke set dem? Der er René for eksempel, det er ret skægt. Hvad er det for en? Det er René, han bliver kastet op af en trampolin og lander og lyder. Satan. Det var så meget bedre, mand! Det var så der er et dejligt knald. Prøv at se spanden. Prøv at se Max. Hvor er hjerne. Prøv at droppe den. Hvor er det nøje. Det er bare blevet skrættet op, mand. Jeg prøver lige det hul, der er lavet.